Det I skal i dag, det er, at I skal lege med maden. I skal male med til at starte med blåbær. Og så skal I male med granatæble. Eller granatæblekerner. Ja, med det eller efter det? Nej, med det. Jamen altså, for børn og unge, de her aldertrin, tror jeg, at billedkunsten stadigvæk har noget meget, meget vigtigt og basalt, elementært. Det at skabe billeder og skabe, være et skabende menneske. Og det med, at tingene også på en eller anden måde har en ro. Der er en anden fordybelse i det at sidde med sådan et analogt medie. Og jeg tror, det er Jane, som er den anden lærer, som sagde, at altså blyanten går aldrig imod. Men faktisk så gør det her, det minder mig faktisk ikke lige om det. Det ligner meget mere et naturligt æble, der er blevet sådan taget ordentligt en lunse. Haps. Jeg kan godt lide at tegne, fordi at, det er roligt, og sådan, jeg har meget sådan, stress i min hverdag, og jeg kan godt sådan, lide at slappe af med det. Det er nok det, at der sker ikke så meget ved det. Det er bare en selv og papiret og blyanten. Det er rigtig rart at være her med mange gode venner, og så er det også meget dejligt bare at have lidt tid, hvor man bare lige kan tegne lidt og slappe lidt af og sådan noget. Det her, det vi først står på det her hold, og så var nogle år siden, så var jeg også her ved billedkunst, og så holdt jeg lige pause et år, men så begyndte jeg at savne det igen, og så kom jeg igen her. Det sjoveste, jeg lavede, det er nok, da vi skulle lave hus ud af sukkerklatter. Altså, det var meget sjovt at stable det hele. Og så var det også meget sjovt på lag. Det var sukkerklatter, så kunne vi også spise dem lidt. Man kan sige, at sådan generelt i vores billedkunst, vi er jo sådan to hold, der har vi sådan meget, synes jeg, det samme udgangspunkt egentlig også mange gange sådan en lidt skæv indgangsvinkel til tingene. Samtidig med, at man også har fokus på sådan de basale ting, både tegningen og malingen, skulpturen. Men mange gange med sådan en, hvad kan man sige, en lidt finurlig tilgang til det, så det bliver levende og lidt let. Det skal ikke være så alvorligt det hele. Til sidst skal vi også bruge noget kaffe. Der er nok ikke så mange af jer, der er vildt med kaffe, men I skal heller ikke drikke det. Men I skal male med det. Jeg er i gang med at hælde noget kaffe op, som jeg så skal male med efter. Så skal jeg lave et eller andet med kaffe. Det er sjovt, fordi det er anderledes, og man er ikke vant til at bruge det. Og det er sjovt at lave noget anderledes, noget nyt. Jeg fandt ud af, at man selv må bestemme, hvad man vil med kaffen. Så det første, der kom, var så det der kaffekop med kaffe i. Nej, den må ikke gøre det her. Jeg tror også, det er utroligt vigtigt for de personer, der kommer, at det sociale virker, og det ligesom kan spejle sig hinanden. Det er mange gange også elevernes egen, hvad kan man sige, spejling i hinandens ting, det de laver, som giver en eller anden dynamik. Så det er sådan en sådan vekselvirkning hele tiden, mellem leg, læring og den her kreativitet. Så vi bygger vores hold op, ret identiske, jeg og så en anden underviser, Jane Marie, hvor at vi 99% af gangene har en lille defineret opgave til eleverne, og som de så arbejder hen til en naturlig pause, som opstår. Mange holder så ikke den pause, men der kommer ligesom sådan en break, og efter det kan eleverne så arbejde videre med deres individuelle projekter. Jeg er ved at tegne en, der hedder Fed. Og lige nu er jeg ved at tegne næsen, som er rigtig irriterende. Phil er en YouTuber. Han hedder Amazing Phil inde på YouTube. Jeg er i gang med at lave en cykel i ståltråd. Sådan størrelseforhold. Og nogenlunde sådan her skal den se ud, ikke? Og så skal den være næsten lige så stor som en normal cykel, men bare i ståltråd. Grunden til at lave den her cykel, det er fordi, at over på min skole,
der skulle vi i gang med at lave det her projekt, bare i en mindre størrelsesforhold. Og så tænkte jeg, nu går jeg til billedkunst, så må man godt overdrive lidt. Johan har faktisk haft en periode, hvor han malede guitar. Det er rigtigt. Jeg tror bestemt, at vi er åbne over for sådan kunsthistoriske nedslag. Eksemplet er i dag, at jeg har haft et billede med af Picasso fra omkring 1900-tallet. Det er hans tidlige fra sådan en blå periode. Og der var der flere af dem, der genkendte. Det kunne godt være, at de ikke kunne huske navnet på dem, men de kunne genkende, at de også har haft det fra en anden øvelse, hvor det så var indgået i den her sammenhæng. Det går ind, og altså, man kan også påvirke dem bevidst eller ubevidst, ikke? Gennem de her, så der ligesom siver nogle ting ind. Det er nærmest som om, der sker sådan en eksplosion udenom. Tænk på, at bare én farve, at du kan få så mange nuancer, ikke? Har du nogensinde lavet noget kun med én farve? Ja, med hvid og så nuancer. Okay. Det har jeg lavet på min skole. Min indgangsvinkel er altid med lysten som drivkraft. Altså det skal også være noget, som, hvad kan man sige, som jeg umiddelbart også selv tænder lidt på. Mange gange er det også noget af det, man selv er optaget af. Det, at de kommer hver uge, de stiller også nogle krav til, at man ikke sådan gentager sig selv så meget. Så der skal være sådan en eller anden form for dynamik og noget proces og noget progression i det. Så der hele tiden, hvad kan man sige, man får opfyldt nogle af de behov, som de enkelte elever har. Det helt basalt, så giver det, altså det at undervise den her aldersgruppe også børn. Altså den der umiddelbare glæde og umiddelbare tilgang til kunsten, synes jeg er fantastisk. Vi er i gang med at lave tvær, hvordan vi skulle lave noget sammen. Ja. Så jeg gad at lave tvær. Han kom ikke ind med noget som helst, så det blev tvær. Ja, det gjorde det. Og nu er han i gang med at snitte, eller et eller andet. Tværklingen. Med en hobbykniv, som ikke går særlig godt, fordi han snitter mod mit ben.